JN Jorenco har produceret det effektive danske tørhygiejnemiddel Staldren i mere end 20 år. JN Jorenco er i dag en verdensomspændende virksomhed. En virksomhed, der værner om sine danske rødder. På verdensplan anvendes Staldren både af mælkeproducenter, kvægavlere, svineavlere, fjerkræavlere, minkavlere, får- og gedeavlere samt professionelle hestesportsfolk. Staldren markedsføres i hele verden, og virkningen på ammoniak, bakterier og svampesporer er gennemtestet på internationalt anerkendte laboratorier. Til produktionen af Staldren anvendes kun de allerbedste råvarer. Produktionen kontrolleres og overvåges hele tiden af kompetente medarbejdere. Denne kvalitetssikring er højt prioriteret hele vejen fra leverandøren af råvarer til slutbrugeren af Staldren. For hele tiden at sikre Staldrens førende position på markedet, besøges slutbrugere ofte af Staldrens kompetente konsulenter. At deltage på messer over hele kloden er ligeledes en vigtig del af den positive udvikling, Staldren har opretholdt igennem 20 år. Ved at anvende Staldren i svinestalden opnår svineavleren en langt bedre tilvækst blandt smågrisene. Svineavleren opnår en lavere dødelighed og et langt bedre staldmiljø, som giver grisene en god lungesundhed. I svinestalden kan Staldren med fordel anvendes i farestien, fravændingsstien, ornestalde, løbestalde og drægtighedsstalle. Ved vedvarende brug af Staldren reduceres smittetrykket og giver et godt, velduftende staldmiljø. Staldren bør derfor også anvendes i sygestien, i udleveringsrum og modtagestalde. I forbindelse med kvægavl kan Staldren med fordel anvendes i bindestalden, sengestalden, dybstrøelsestalden, i den rengjorte kælvningsboks og i kalveboksen. Når kvægavleren bruger Staldren kontinuerligt, opnår han færre tilfælde af miljøbestemt yverbetændelse, bedre styring af celletalsproblemer og en meget bedre klovsundhed. Staldren er nemlig fosfatfrit og pH-neutralt, således at den ikke udtørrer dyrenes tynde hud eller giver sprækkede klove. Når minkavleren anvender Staldren regelmæssigt i de lune redekasser samt under burene, reducerer han vækstbetingelserne for bakterier, flue- og loppelarver betragteligt. I forbindelse med minkavl er det fordelagtigt at bruge Staldren ved klargøring af redekasser før fødselsperioden, fordi Staldren absorberer al den fugt og væde, minken afgiver ved selve fødslen. Hvis det er nødvendigt at rense halm eller høvlspunder ud af redekassen, tildeles rusen Staldren igen. Ved problemer med fedtede hvalpe anvendes Staldren hver dag på hvalpene, i redekassen og på tævens patter, indtil angrebet er overstået. Ved hyppig brug af Staldren oplever fjerkræavleren hurtigt en økonomisk gevinst, fordi Staldren er meget skånsom over for fjerkræets fødder og æggeledere. På store staldarealer fordeles Staldren enten med blæser eller spredevogn. Staldren støver minimalt. Den er let at sprede og særdeles virksom over for salmonella og campylobacter-bakterier.
Når staldring anvendes i redekasser, i stalde eller i slagtekyllingehuse, bekæmpes bakterier, ammoniakken fra fjerkræets afføring bindes og fugten absorberes. Dette gør tilsammen, at trædepudeskader minimeres.